Velkommen til DDR derude, og velkommen til foråret, fordi nu er opklaringen fra sydvest endelig dukket op her over det midtjyske. Og med opklaringen, der kommer der et væld, et eventyrligt væld af sanglærker. For helvede, hvor er det fedt. Jeg glæder mig usigeligt til de næste, ja det er jo 3,5 måneder, vi skal se på forårstræk. Jeg håber eddermame, at vi ser med her på kanalen, fordi det bliver ikke sidste gang, at der kommer små fugle op på himlen og store fugle. Hvor er det fedt, mand. Fit!